Hold kæft, hvor du grim. Det var næsten lige før, jeg troede, du var Morten. Men... Hold da, nu skal du kræfte mig, kæft. Jeg prøver lige at tænke her. Jeg har det! Okay, hvis der er nogen, der kan gøre dig til en smuksak, så er det mig. Hvor vil du det fra? Stop med at græde, du bliver bare endnu mere grim af det. Jeg ved lige, hvad drengene kan lide. Ja, for du ved jo godt, hvor populær jeg er. Men nu er det jo dig, så vi skal nok prøve en hel masse sminke. Og nok også en hel masse anstas. Gør lige sådan her. Vi skal bare sminke der, hvor der er grimt. Så du skal have ret meget sminke i hovedet. Så? Ej, okay. Du er stadig grim. Nå, god fest. Hej. Jeg er blevet bollet tyk. Ej, er det rigtigt? Har du bollet med en, der er tyk? Morten er ikke tyk. Han ser bare sådan ud.